Nu er det 2 dage. Ja, det er også varmt. Det er meget varmt. Nu er det 2 dage siden, jeg kom hjem fra England, og det er meget mærkeligt. Det er ligesom om, at du har været i den her verden, som er i en boble for sig selv, og så er du kommet hjem, og så bliver du nødt til at leve i en helt anden verden. Det er lidt mærkeligt. Vi er stressende. Ja, det er også stressende. Vi er på vej til Rikkes fødselsdag. Det skal nok blive hyggeligt. Ikke, Philip? Sikkert. Fordi Larsen er på ferie, så skal vi passe kaniner. Hold op. Det er hella gørt. Det smager mig dizzy. Kan man nogen se noget? Nu skal vi lige rykke op. Det er svært at vlogge med den modsatte hånd. Fordi hvis jeg gør sådan her... Nej, det kunne jeg sørme godt. Philip, stop. Smager det godt? Mm. Yes. Jeg har ikke noget som helst smækker på.
det er simpelthen for varmt til. Ja. Det er ikke så fedt. Det er rigtig klamt vejr. Ja. Pust. Nå, men gør du det i slow motion? Det ved jeg ikke. Det, jamen, det må du gerne. Er du klar? Ja. Mere. Det er sådan noget, der ikke gider. Jeg er 100 på, at jeg er bange for at blive kørt ned. Jeg er 100 på, at det er, at det er 400 grader i Danmark lige nu. Tæt på. Åh, det er så varmt. Og vi bliver nødt til at gå. Jeg har rygsæk på, og jeg svæver. Jeg svæver hele min ryg. Den er fuld af sved. Min rygsæk også fuld af sved. Jamen, så du har min rygsæk på. Så er vi lige gode om. Nu er vi hjemme hos Magnus. Og Magnus' lillebror spiser kolsk. Sig hej. Hej. Hvad hedder du? Tobias. Hej, det er Tobias. Prøv lige at se, hvor klam jeg er. Hvor er det varmt. Nu har Magnus bare at lave mig noget mad. Og det er så ikke så slemt nu, men du skulle lige have set det før. Det gjorde jeg, jeg skulle have noget vand. Det er rigtig ulækkert. Stop! Jeg siger ikke, vi lige er gået. Hvad er vi gået? 6-8 kilometer. For at fange Pokémons. Ja. Jeg siger ikke, jeg har ondt i fødderne. Og jeg siger, men det siger jeg, du har. Jeg er ret træt, men det er jeg. Åh, klokken er mange, og det er ret mørkt, og vi er ret meget ude på landet. Som man kan se. Og der er ikke nogen Pokémon overhovedet. Jeg tror, jeg har fundet to. Og jeg er rigtig skuffet. Ja, men der er ikke så mange her på landet. Sådan er det. Lige lave en rundvisning. Godmorgen, vi har ikke noget bedre at lave end at sortere vandballoner i farve. Ja. Så spiller vi kort med kæmpe kort. Tobias, stop. Spiller vi kort med kæmpe kort? Jeg vandt, selvfølgelig. Ikke. Tobias fik 40 i 500, og jeg fik 100. 95. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet kan se det, fordi den ligesom er spejlvand. Men det gjorde jeg. Og nu håber vi på, at vi måske kan komme til stranden eller noget i dag. Yay! Vi keder os så forfærdeligt meget. Jeg får lov til at klippe i mig, så nu klipper jeg. Jeg skal lige se, hvor meget han har taget mig. Ikke særlig meget, Magnus. Så lidt. Se. Magnus, jeg tog meget, meget lidt. Du havde taget så meget her. Magnus, jeg tog meget, meget lidt. Du må ikke tage meget. Slap mig. Nej, mener det. Hvorfor gør du det så stort? Okay, jeg tager meget lidt. Magnus! Er det sindssygt? Hvor er det klamt, Magnus? Du kan ikke... shit. Slap nu af, det var ikke så meget. Se, er det ikke idyllisk, det her? Jo, det er fantastisk. Med skyggen og alt muligt. Ej, seriøst. Ja, jeg sagde en historie før, du begyndte at vlogge. Nej! Jo. Au, stop! Så kan du det. Vlogger du det? Har du filmet? Action. Kom så. Du kan ikke sige action, efter du har trykket film. Åh! Gå til angreb. Er du klar? Åh, og jeg går med dig, du grimme i. Grimme ja, fugle. Prøv at kaste den hvide. Ja, nej, fordi den skal. Du tjener ikke noget som helst. Nå. Jeg skal lige spise noget mere. Kan du høre, der er nogen, der larmer derovre? De synger. Nej. Nej, det er larm.
Nå, det er helt mærkeligt at have den stående, i stedet for at jeg skal holde den selv sådan her. Men jeg vil bare sige, at jeg har... Hvad var det, jeg skulle sige? Nå jo. Jeg har været sammen med Mari i går, hvor jeg ikke vloggede så meget. Jeg ved ikke, det gik bare rigtig stærkt, og det var rigtig hyggeligt. Så der fik jeg ikke vlogget særlig meget, og jeg har heller ikke vlogget i dag, fordi der er bare på arbejde. Og jeg skal på arbejde i morgen, og jeg skal på arbejde i overmorgen, og jeg skal på arbejde på søndag. Jeg skal bare arbejde hele dagen, hele tiden. Så den her vlog slutter her, og så må vi se, om der kommer en eller anden spændende dag i mit liv. Og det lyder lidt voldsomt, men så må vi se, om der er et eller andet, der er spændende nok til at vlogge, fordi så vil jeg selvfølgelig gøre det. Men min sommerferie, den slutter næsten her, fordi Emilie kom hjem i dag, og det er særlig meget spændende. Så, jeg stopper den her. Håber, I har nydt alt, og det er i England også, og det hele. Tak fordi I så med.